Mobiltelefonen er inde i en meget spændende udvikling i øjeblikket. Altså det vi har her, det er jo sådan de to mest interessante telefoner, der er på vej ind i Europa i øjeblikket. Vi har Apples iPhone, der er lanceret i USA, og vi har Nokias N95. Hvorfor er de to telefoner så interessante? Det er de, fordi de peger ind i fremtiden. Nokias N95 er den første telefon med indbygget GPS, noget der inden for de næste 2-3 år vil blive mere reglen end undtagelsen. Det vil sige, at alle nye telefoner, der kommer, vil være udstyret med GPS i løbet af 2-3 år, fuldstændig på samme måde, som vi i dag har kameraer i alle mobiltelefoner. Det vil koste ca. $1 at putte GPS i sådan en telefon i løbet af 1,5 år, og derfor vil det altså blive ganske almindeligt. For Apples iPhone er det spændende ved den, at næsten hele overfladen på telefonen er en skærm som er risemodstandsdygtig og utrolig behagelig at se på. Det vil sige tendensen i retning af større skærme, tendensen i retning af, at tastaturet forsvinder, fordi det simpelthen er noget, man bruger på skærmen, ser man med den her telefon her. Det, der kommer til at ske i den nærmeste fremtid, det er, at telefonen, man har fundet på en ny måde at lave den vibration, som der er i sådan en telefon på, der gør, at den kan vibrere på op til 12 forskellige måder. Så kan man så sige, at det betyder ikke, at man skal sidde og lytte efter, nu vibrerer den på variant nummer 7. Nej, det betyder, det er, at man kan bruge de der mange forskellige måder at vibrere på til at snyde hjernen, sådan at når man rører ved en tast, så føler man egentlig, at man rører ved en rigtig tast, og ikke bare ved en risesikker overflade. Så det hjælper altså med til, at vi går i retning af, at der ikke er et traditionelt tastatur på de her apparater, men at der er en stor skærm, der så man bliver trigget til at tro, at man trykker på en tast på skærmen. Hvis vi kigger på Nokia-varianten, så kan man sige, at det, der sker her med flere andre typer af features i telefonen, det næste skridt ud af det spor, det er, at telefonen bliver udstyret med noget, der hedder Near Field Communications. Det er noget, der gør, at den kan læse elektroniske mærker, som kan rumme forskellige former for oplysninger. Man kan bruge den til at betale med i bussen. Der er et stort projekt i Japan i øjeblikket, hvor man bruger de her telefoner som betalingsmiddel, altså så man bare går hen i nærheden af billetstanderen, så bliver der automatisk trukket penge fra telefonen. Det vil sige, at telefonen som betalingsmiddel, telefonen som den, der næsten bare ved berøring overfører informationer, er noget af det næste. Så morgendagens telefon er uden tastatur, den har en stor skærm, den er i stand til at bruges til betaling, den kan bruges til at overføre oplysninger bare ved berøring, og den ved, hvor den er rent fysisk, fordi der er GPS i telefonen, så har den selvfølgelig også et blændende godt kamera.